Er du træt af at stå i kø ved check-in? Vi vil nu vise dig, hvordan man bruger selv-check-in-automaterne. Se efter selv-check-in-skiltene, de er lette at få øje på. Automaten har touchscreen. Find Air Greenland i oversigten. Indtast dit bookingnummer. Så dukker din reservation op på skærmen. Rejser du med bagage, skal du nu vælge det antal, som du ønsker at tjekke ind. Automaten udskriver din bagagetags. Boardingkortet udskrives, og husk at have det klart, da du skal vise det til sikkerhedskontrollen. Put bagagetags på kufferten og træk det lille markant af og put den på din billet. Stik bagagetags gennem hanken og fjern klistermærket, så de to ender kan hæftes sammen. Det skal placeres på det håndtag, som du bærer kufferten i. Aflever kufferten i selvbetjeningsskranken for bagageindlevering. Hvis du er i tvivl, er du velkommen til at kontakte de søde medarbejdere. Husk at indlevere stort bagage ved odd size indlevering. Vi ønsker dig en god rejse.